nogen bøn. Kvinder kræver lige løn. Ja, det er ikke nogen organisation. Det er i øjeblikket er det bare sådan en celle. Ja, 12 max, ja. Og vi 12 kvinde aktionsgruppe. Ja, vi ønsker at få forskellige små aktionsgrupper og så få koordineret dem i gang med. Er I interesseret i at blive udbygget, at der kommer flere tilhængere? Ja, altså vi vil nærmest inspirere til fri gruppedannelse rundt omkring, ikke? Og så kan man altså henvende sig til os. Vi holder møde i næste uge for alle interesserede. Ja. Der var noget med garden i dag. Oh. Ja, det var der simpelthen. Vi forsøgte at røvregne pressen, som den har røvregnet også. Og det lykkedes ud over alle måde. Har du en anden forklaring på det, der skete? Det er pressens opfindelse. Det er pressens egen idé. Nej, absolut ikke. Og vi vil da ikke gøre det, som pressen gerne vil have, vi skal gøre. Hvorfor skulle vi det? Når vi ikke engang får løn for det. Hvad kommer der nu af aktioner? Ja, det skal vi jo ikke stå her og røbe, for så... Nej, men vi kan vel godt fortælle noget om det. Nej, det kan vi ikke af hensyn til de andre. Vi vil lave aktioner alle steder, hvor der er uretfærdighed. Ja, simpelthen. Netop. Alle steder. Alle arbejdsgiver, der ikke betaler lige løn, kan vente vores besøg, før eller senere. Netop. Jeg så på turen ned ad strøget i dag, der havde nogle aviser og nogle dameblade hængt op. Ja, jo, det er jo imod den kommercielle udnyttelse af kvinden, og det der fikserede kvindebillede, som ugepressen er med til at fastholde. Altså kvinden, som moder og madlaverske og rengørske og broderske og strikkerske. Og ja, det mener vi altså er galt, ikke? Det stod jo også i sloganet, ikke? Ja. Jo, og det der frem for alt er galt, det er, at der bliver spekuleret i kvinders mindreværdskomplekser. Det er det, som vi er imod. Kvinder skal være så også tykke og så også tynde, og de bruger hele livet på at forsøge at leve op til den rolle. Nu synes jeg altså på turen, navnlig ned ad strøget i dag, at de mænd, der kiggede på, det var mest sådan skæve grin, der var reaktionen. Det havde vi regnet med. Vi kan umuligt undgå latterliggørelse, fordi det er pressen. Behandlinger også. Det bliver latterliggørelse. Ja, og i sagens natur, så er kvindesag jo latterlig. Netop.